Hej og velkommen til endnu en dejlig dag sammen med The Angry Beauty Nerd. I dag der skal vi prøve at forklare hvad en toner er, fordi der er rigtig mange misforståelser om hvad en toner er. For det første så vil jeg gerne sige at en mist eller en skin tonic og en toner det er fuldstændig det samme. Der er ikke nogen forskel. En mist det er hvor du kan spraye den på, og en skin tonic det er tit bare hvor du så kan hælde det på i stedet for. Altså der er altså bare tilsat en lille dub, så du kan spraye produktet på i stedet for. Der er ikke nogen forskel ud over det. Og så kan man så bare kalde det en skin tonic eller en skin mist eller hvad man vil kalde det. Men det er altså det vi kalder en toner. En anden myte som der er, det er at alle skal bruge en toner. Det er heller ikke rigtigt. Og en tredje myte er at tit så siger firmaerne at man skal bruge toneren, fordi den kan gå ind og så kan den lukke dine porer, så du ingen porer har i huden, så den er mere modtagelig for næste skridt, altså cremen. Og det er også noget værd pjat. Hvis det var, at en toner kunne lukke ens porer og gøre dem mindre usynlige, så ville der jo ikke være nogen af os, der havde porer i ansigtet. Derudover, hvis det var, at den kunne det, så ville der ikke være nogen grund til at gå ud og købe noget specielt make-up, der kan få porerne til at syne mindre, hvis man bare kunne tage noget tryllevand og spraye i hovedet, og så var det væk. Så tror jeg ligesom det var den mulighed man brugte. En toner skin tonic så. Jo, en toner skin tonic, det er egentlig bare en creme tilsat noget mere vand, så den er mere flydende. I cremer så er der tit tilsat fedtstoffer og olier og andre fugtgivende stoffer og fedtgivende stoffer, som får cremen til at være tyk og fed, hvorimod at i en toner, så er der bare tilsat noget mere vand. Og så er der tilsat alle de andre gode ting, som en creme skal indeholde, eller et serum skal indeholde. Alt det, som cremer og serum skal indeholde, er sådan noget som antioxidanter, og som forsvarer huden. Det kan være vitamin E og C, eller cellekommunikerende ingredienser, som A-vitamin og niacinamide. Det er ingredienser, der kan gå ned i huden og bede cellerne om at arbejde hurtigere. Alle de ingredienser, det skal en toner også indeholde, det skal en god creme også indeholde, og et godt serum også indeholde. Problemet med de fleste toner, du kan købe ude i forretningerne, er, at firmaerne går ikke rigtig noget ud af deres toner. De putter dem på markedet, og så tilsætter de bare, det er bare noget vand, og så er de tilsat en masse parfumestoffer som citrus, lavendel, mentol, hvad det nu kan være, og lidt glycerin, og så siger man til folk, at man kan spraye det i hovedet og få en opfrisker. Og ja, det dufter sikkert også dejligt af blomster og hvad det nu kan være, men det har intet med hudpleje at gøre. En god toner er en toner, som indeholder alle de samme gode ingredienser, som cremerne gør og serumerne gør, bare i mere flydende form. Så det kan være rigtig, rigtig fint, hvis man har fedtet hud, og bruge en toner som noget af det eneste, før sin solcreme, eksempelvis om dagen. Fordi en toner derved kan gå ind og booste med antioxidanter og cellereparerende ingredienser, uden at give den der fedtede fornemmelse, som et serum måske vil give, hvis man har meget fedtet hud. Man kan også bruge en toner, hvis man bedre kan lide konsistensen, og så bruge det til tør hud. Det gør jeg selv. Jeg synes, det er nemmere at stå med, bare lige ud på hånden, og så smøre i ansigtet, og så trænger den hurtigt ind, end måske et serum gør. Så derfor så kan en toner både bruges til tør hud, og den kan bruges til fedtet hud, men det er ikke et nødvendighedsmiddel. Jeg bruger min i stedet for en serum og en creme med en masse gode ingredienser, så er det min toner, der indeholder alle de der gode ingredienser. Min creme er egentlig bare en standardcreme med noget glycerin og noget karbamid, og den smider jeg på ovenpå, og så får jeg alle de gode ingredienser. Alle de der hudforøgende ingredienser får jeg i min toner, og alle de lidt mere basale fugtgivende ingredienser, altså fedtgivende ingredienser, får jeg via min creme. Så det er ikke alle, der skal bruge en toner. Så svaret i dag er, en toner er sådan set bare en creme i flydende form. Af gode toner, så vil jeg sige, Paula's Choice er nogle af dem, der laver de allerbedste, fordi de er fri for parfume, og alle deres toner er fyldt med super ingredienser, som kan hjælpe og booste huden. Derudover så har Clinique lavet en rigtig, rigtig fin en også. Noget dyr, men også rigtig fin. Det er ikke deres Clarifier Lotion. Den er på billedet her. Jeg skal nok vise jer, hvad det er for en. Deres Clarifier Lotion
ligner også en toner, men det er noget andet. Det er et produkt, der indeholder salicylsyre, så derved kalder vi det et eksfolierende produkt. Noget, der kan gå ind og fjerne de døde hudceller. Det er ikke det, de andre toner gør. De andre toner, de booster din hud med en masse vitaminer, hvorimod at noget som en Clarify Lotion går ind og fjerner de døde hudceller. Så der er en rigtig, rigtig stor forskel der. Og Matas, de har også lavet en rigtig, rigtig fin skin tonic fra deres Matas naturserie. Det er ikke overvældende fantastisk det der er i, men det er en rigtig fin skin tonic, hvis du godt kan lide at bruge det lige efter. Så kan du godt bruge den. Den indeholder ikke parfume, den uden parfume selvfølgelig. Den indeholder lidt vitamin C og lidt vitamin E og godt med aloe vera. Så det er en rigtig, rigtig fin toner også, og især til prisen. Nilsjord har også lavet en ny skin tonic sammen med en ny rens og nogle andre produkter. Alle sammen ser rigtig fine ud. Deres skin tonic indeholder blandt andet niacinamide og kamille, og det er en rigtig, rigtig fin skin tonic uden parfume. Jeg har ikke mere for i dag. Det var The Angry Beauty Nerd. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej.